god aften og velkommen til Talkshow. I dag har vi ekstraordinært besøg af George W. Bush. Hello, Bush. Ja, goddag. Og Bush, han har så været i Danmark her i en uge nu. Yes. Kun for at være med til os. Så har vi så Kurt B. Andersen. Ja. Han synes så, at Bush han ikke er særlig flink. Nej. Det synes han ikke. Og så må vi sige goddag til hans bodyguard, som vi ikke må nævne navn på af rent sikkerhedshensyn. Men vi starter med dig, Kurt B. Andersen. Ja. Hvorfor er det, du synes, at Bush han ikke er særlig flink? Det er fordi, at jeg synes, at han kører et dårligt system. Ja. Han er en lord. Han er en lord. Ja. Bush, what you say to him, synes you not are good to the Folketing? Thank you, bastard! Sådan er det jo, at forskellige folk, de har deres holdninger. Don't touch him! Idiot!